Ja, og nu har jeg så højt og flot skiftet mening her, fordi nu har vi haft to kapitler, der kredser rigtig meget om det med den foretrukne og den bragede. Og i den der strid om at være den foretrukne eller den bragede, så hvis man har oplevet at være den bragede, det er i hvert fald en af de ting, som knytter sig meget nært til begrebet dissociation. Det er noget af det, man prøver at dissociere fra, at man har været den bragede, og så prøver at omgås det med nogle andre forklaringer. Og derfor så synes jeg altså, at det er relevant i den her forbindelse, at det er her, vi kigger lidt nærmere på begrebet. Altså også fordi man kan sige, at i og med hele den historie om Fridas barsel, så der er det jo også ligesom kommet frem, at det handler rigtig meget om noget med at have følt sig svigtet og efterladt. Hvor det ligesom er blevet endnu tydeligere nu, end det var efter kapitel 2. Altså nu er der kommet to kapitler her, der har ligesom har sat fokus på det på nogle andre måder. Og altså det er jo det er jo det hans traume meget handler om. Og netop derfor så vil jeg godt have lov at læse en artikel op. Den er skrevet af en psykolog, der hedder Inge Holm. Og ja, jeg sagde psykolog, så det er altså en fagperson, vi her har, der udtaler sig om sagen. Det er ikke et eller andet, jeg har siddet og fundet på. Altså noget lidt mere uddybende end bare de der 3 eller 5 linjer, eller hvor meget det er, der er i den indledende liste med faktuelle oplysninger. Okay. Denne artikel omhandler begrebet dissociation, som er en markant og måske den mest centrale markør på alvorlig, kronisk og tidlig traumatisering. Dissociation er et utroligt komplekst fænomen, både klinisk og neurovidenskabeligt. Denne artikel kan derfor kun ses som et forsøg på at introducere til begrebet på en forhåbentlig overskuelig måde. Traumesmerte. På et metaforisk plan kan man beskrive et tilknytningstraume som et blødende, uhelet emotionelt sår. Resultatet af at have forsøgt at tilpasse sig omgivelser, der ligger så langt fra, hvad et menneske fra evolutionens side er udviklet til at kunne tilpasse sig, at man fragmenterer. Selvet går i stykker, splittes ad og mister betydelige kompetencer i forhold til at kunne leve et normalt liv. Det er gentagende traumatiserende hændelser, der udvirker tilknytningstraumet. Især hændelser, hvor dem, som påfører skaden, er dem, som man elsker og er afhængig af. Traumatiserende hændelser kan karakteriseres som intense, vedvarende, gentagende, pludselige, uforudsigelige, ukontrollerbare, bedrageriske og ekstremt negative og fjendtlige. Den smerte, den traumatiserede person efterlades med, traumesmerten, kan bedst beskrives som en kronisk, kompleks, global, ubestemmelig, transcenderende indre uro med både psykologiske og fysiologiske symptomer af varierende ubehagstilstande. Dissociation, at forlade virkeligheden. Dissociation er en primitiv biologisk mulighed, selekteret frem af evolutionen med henblik på at beskytte et menneske, hvis det udsættes for noget forfærdeligt, der overstiger personens mentale kapacitet til at kunne håndtere, forstå og integrere det i det autobiografiske narrativ, livshistorien. Dissociation er således en måde at håndtere et møde med adfærd, der overstiger og overvælder individets mentale kapacitet på det aktuelle tidspunkt. Dissociation er et neutralt forsvar mod ekstremt ubehagelige og eventuelt smertefulde stimuli,
stimuli, ja, og sansninger og indtræder, når andre basale overlevelsesstrategier som at søge hjælp, flygte eller kæmpe ikke er mulige. Forsvaret, de dissociation, betegner den ultimative underkastelse og opgivelse og består i en hel eller delvis biologisk nedlukning, hvorved personens bevidsthedsniveau ændres markant. Bevidstheden falder helt eller delvist ud, uden at der er tale om besvimelse eller søvn. Dissociation kan beskrives som et automatisk skift i bevidsthedsform, hvorved der medieres en adskillelse mellem ellers for forbundne fænomener. Man kan eksempelvis miste hukommelsen eller opleve kroppen eller dele af kroppen som lammet eller følelsesløs. Man kan også opleve sig uden for sig selv eller modsat invaderet af noget, som ikke føles som en selv. Tanker, følelser og kropslige sansninger kan også blive skilt fra hinanden. Dissociation kan karakteriseres som en afbrydelse eller manglende sammenhæng i bevidstheden. Der indtræffer et split og en afbrydelse af bevidsthedstilstandens normale flow og kontinuitet, hvorved der er noget, der falder uden for bevidsthedsfeltet, som dermed disintegrerer. Organismen opgiver sin helhed og integritet, hvorved oplevelseskontinuiteten fragmenterer. Og ellers sammenhængende oplevelsesfænomener separeres, som var de som uforbundne og isolerede. Den manglende sammenhæng i bevidstheden udtrykker fænomenologisk en bagvedliggende dysfunktionel integration mellem flere af hjernens strukturer, således der kan processeres, ja, der mangler vi sit at, således at der kan processeres oplevelser, man eksempelvis ikke kan mærke, huske eller forstå. Hjernens evne til at mediere en flydende og samlet bevidsthedsoplevelse er kompromitteret af traumet, hvilket indvirker fatalt på ens oplevelse af selvet som autentisk og integreret. Man oplever sig i stedet uvirkelig, splittet og uden sammenhængskraft. Og man kan ikke længere percipere virkeligheden klart. Dissociation er et dynamisk fænomen og opleves altid på et kontinuum. Ja, kontinuum, altså, ja, ja, du forstår. Alle kender til at dagdrømme, falde hen eller stiger tomt ud af vinduet. Dette er forskellige former for bevidsthedsudfald, hvor vi kortvarigt mister kontakten med nuet og driver væk i vores tanker. Det er ikke dissociation. Vi taler først om dissociation, når bevidsthedsudfaldet eller forandringen opstår som et resultat af traumatiske hændelser. Den voldsomste grad af dissociation er der, hvor personligheden spaltes, og hvor de forskellige dele er uerkendte for hinanden. Det diagnostiseres typisk som dissociative identity disorder, DID, eller disorders of extreme stress not otherwise specified, DESNOS. Dissociationens neurobiologiske substrat. Dissociation er først og fremmest en biologisk respons medieret af flere af organismens regulerende strukturer, eksempelvis nervesystemet og hormonsystemet. Oven på den biologiske respons står vores subjektive oplevelse af, hvordan det er at være i verden.
når organismen ikke er integreret og i homeostatisk balance. Når denne subjektive måde at opleve verden på, dels er smertefuld og uhensigtsmæssigt for et liv med lethed og glæde, og når den endvidere deles af mange andre, er det, at man kan risikere at blive tildelt en diagnose. I det tilfælde, man føler sig truet, i fare eller udsat for voldsomt ubehagelige stimuli, vil man først og fremmest blive forskrækket, og der vil ske en aktivering af den sympatiske komponent i det autonome nervesystem. Denne kaldes hyperarousal og har til formål at energimobilisere personen, således at alle kræfter sættes ind på at komme ud af den farefulde, ubehagelige situation. Energimobiliseringen medieres af stresshormoner, som sendes direkte ud i blodbanerne. Adrenalin, noradrenalin, vasopressin og kortisol. Det siger sig selv, at et mindre barn ikke kan undslippe den ubehagelige situation. Særligt ikke, hvis den, der forvolder barnet skade af den ene eller begge forældre, de øvrige familiemedlemmer eller bekendte af familien. Dermed er alle handlemuligheder blokeret, og barnet har typisk ikke anden mulighed end at underkaste sig fuldkomment og eventuelt dissociere. Dissociation er således forbundet med særligt brutale overgreb og krænkelser som emotionel mishandling, tortur, vold, seksuelle overgreb og voldtægt. Kronisk traumatiserede børn er således fanget i et frygteligt dilemma. På den ene side har de ikke mental kapacitet til at forstå og integrere det forfærdelige, der sker med dem. På den anden side er de tvunget til at leve side om side med og være afhængige af dem, som forvolder dem smerte og skade. De har ikke andre muligheder end at udholde og gennemleve de voldsomme hændelser, og udvikler derfor avancerede undgåelsesstrategier, der gør lige livet en smule mere tåleligt. Dissociation er sådan en undgåelsesstrategi. Den gør det muligt for barnet at bære det ubærlige af at gennemleve krænkelserne ved mindst muligt kropslig og psykologisk smerte. Dissociationen sikrer, at de traumatiske hændelser finder sted i en anden bevidsthedstilstand, således at livet kan leves i parallelle med adskilte spor. Et spor, hvor krænkelserne finder sted, et andet spor, hvor det normale liv kan udfolde sig. Dissociation kan være forbundet med tonisk immobilitet, som medieres af en samtidig voldsom aktivering af både det sympatiske og det parasympatiske, både den sympatiske og den parasympatiske komponent i det autonome nervesystem. Organismen er på den ene side højaktiveret med høj puls, og på den anden side kan den massive energi af kumulation ikke bringes i anvendelse. Denne samtidige aktivering får nervesystemet til at disintegrere. Det overvældes og bryder sammen. Dette medieres blandt andet af hormonet vasopressin, som i processen overstiger adrenalin- og kortisolniveauet. Tonisk immobilitet er en dramatisk kropslig tilstand af nedlukning, hvor den fysiske bevægelighed hæmmes. Man bliver følelsesløs, slap og forbereder sig på sin vis på at dø. Pulsen og hjerteslaget sænkes drastisk, og kroppens eget bedøvelsesmiddel i form af opioider sendes ud i blodbanerne. Man befinder sig nu i en tilstand, man kunne kalde levende død. Bemærk det udtryk. Meget apropos alle mine referencer til vampyrer, når jo tidligere i livet et menneske har benyttet dissociation som en selvbeskyttelsesstrategi, og jo flere gange man har befundet sig i den dissociative så zombieagtige bevidsthedstilstand, jo større er sandsynligheden for
også senere i livet at dissociere som en måde at håndtere ubehagelige stimuli på.